Jette, og jeg er fed som en gulerod. Og jeg er en appelsin. Skal vi ikke tage hjem til mig? Det her vil jeg så ikke op til. Op i appelsin. Op i appelsin. Ej, det gør jeg så ondt. Så kan du jo bare gøre det. Det gider ikke. Ja, jeg skal op til himlen. Jeg skal op til himlen. Hej, hvad sker der? Hvad sker der? Jeg kan ikke filme det. Men det er Jeg vil ikke have med. Hey, Marker, du er med? Ja, det er nok det. Du lider jo ikke. Hey, hold op med det der. Jeg er faktisk lige blevet stusset. Faldt du ned fra himlen? Ja, det var et eller andet. Pause. Nej, jeg synes, jeg kan se en kniv.